Kom hurtigt. Husk det intervaltræning. Ja, 2-0 til de sorte. Ja, det ser godt ud, det der. Det ser godt ud. Og 1, 2, cha-cha-cha igen. Ja, det kommer. Længere op mod vinden endnu. Der står nogle pæle. Der er pæl. Udmærket det der. Selv som hugger lidt. Sådan. Godt, Sebastian. Jeg har valgt det, fordi jeg ville prøve noget nyt. Der skulle ske noget nyt i mit liv. Og jeg ville gerne prøve noget, som jeg ikke var vant til, så jeg valgte en idrætsefterskole. Så blev det øen her, fordi det lå alligevel langt væk, og jeg ville gerne lidt væk hjemmefra, så det var sjovt. Vi er ikke så mange, så man får et godt sammenhold, og det har bare været helt perfekt. Nye venner. Altså i og med, at vi er så få elever, så er det sådan en meget hyggelig stemning. Netop fordi du kender alle og sådan. Den så super god ud, og en masse ting, jeg godt kunne lide at lave. Og det fik jeg at vide, at hvis der er udfordringer i det hele, vi skulle lave, så det kan jeg godt lide. Sådan. Østersøens idrætsefterskole er faktisk en forholdsvis ung skole i forhold til så mange andre traditionelle efterskoler og idrætsefterskoler. Så har vi kun 20 år på banen. Og de 20 år, vi har været her i Marstal, har vi jo, hvis man kan sige sådan, specialiseret os i alt, hvad der har med havet at gøre. Det ligger jo helt lige for, kan man sige. Så alt, hvad der har med vand, det er det, vi satser meget på og har sat på hele tiden. Så vi surfer meget, vi sejler meget og har udstyr til det. Vi dykker, har havkajak, vinterbader og har en svømmehal, hvor vi så også dyrker svømning i alle afskygninger om vinteren. Så vand, det er en pæn del af vores flade, kan man så sige. I anhold, det er, at vi står tidligt op om morgenen, cirka 5:15, og så løber vi ned til vandet, smider tøjet og hopper i vandet, og får et koldt gys, og så løber vi hjem og får et dejligt varmt bad. Nej. Det var lidt hårdt i starten, men man skulle bare lige vende sig til det, så var det ikke noget problem. Det var det at sejle, altså at kunne flyve hen over vandet og sejle stærkt, ja. Så kan I hyre sejlen op der, og så sætter I sejlen, og så sejler I en tur ud. Generelt er det jo en gruppe unge mennesker, som er utrolig glade for idræt, og det kan vi også se, når vi giver dem de udfordringer. De er næsten altid klar til alle de udfordringer, der kommer. Og her i torsdags havde vi jo en kvart Ironman på skolen, som er en triathlon, hvor de svømmer 950 meter i svømmehallen, og så er de ude at cykle 45 km og slutter af med at løbe 10,5 km. Jeg tror bestemt, at det er en fordel, at vi er på en ø for at opleve det der intense fællesskab. Vi bruger jo hele øen. Vi cykler jo sammen. Den første uge, der intro, der cykler vi jo øen tynd, overnatter ude på forskellige marker rundt omkring. Alle sammen, ikke kun en lille gruppe, men hele flokken, alle lærerne og alle ansatte og hele muligheden tager afsted og er sammen om den første uge. Og i løbet af skoleåret, jamen, der er vi rundt på hele øen. Vi har rundflyvning, har vi også den første uge. Kom med op og se din ø fra oven. Her skal vi cykle om 14 dage, her skal vi sejle om en måned, her skal vi surfe, her skal I løbe. Og så er der en halv times rundflyvning, hvor man får set det hele efter på den måde. Så den her, vi ejer sådan set den her ø og bruger den maksimalt som vores legeplads. Gå, cha-cha-cha, gå. Det er meget sjovt at komme ud i et andet miljø, hvor du overhovedet ikke kender nogen. Og så netop fordi Ærø er en lille ø. Det synes jeg er rigtig sjovt at prøve. Og det giver det der helt specielt, at man kender alle, og alle kender hinanden. Lige først, når man hører det, så er det bare sådan, ej Ærø, hvad skal man der, ikke? Men det er sådan, ja, det er dejligt. Det er nemt at vende sig til. Det har så også betydet rent praksis, at vi har mange blive-weekender, hvor de fleste efterskoler jo har lidt mere frit, og man kan komme og gå lidt i weekender, som det passer. Så har vi faktisk planlagt i årsplanen, at man er her langt de fleste weekender. Dels fordi det er lidt dyrt at komme herfra, selvfølgelig med færgen, men i virkeligheden mest fordi vi vægter den der nærhed og det kammeratskab, der opstår, når vi arrangerer alt muligt i weekenderne. Vi synger alle sammen, og vi hygger os, når vi gør det. Så når vi spiser, vi hygger os alle sammen.
vi har et rigtig stort fællesskab, og jeg synes, vi er rigtig gode til at holde sammen, og vi passer på hinanden. Altså man oplever helt noget nyt, så det er rigtig godt. For nylig har vi været ude med hjemmeværnet i 24 timer, hvor de bestemte 100% over, hvad vi skulle lave. Og vi var fuldt pakket op med radio og krigsmaling og taske og alt muligt. Det var meget fedt. Vi prøver nye ting, som vi aldrig nogensinde ville have prøvet før. Jeg har sejlads, og det var ikke noget, jeg normalt ville have tænkt på, men det er noget, som jeg synes er rigtig sjovt. Vi kan tage duelighedsbevis og dykkercertifikat og sådan forskellige ting. Og man skal komme ud efter sådan et års ophold her med en rigtig god fornemmelse af, at man har fået nye venner, og at man er blevet bedre til at tage hensyn til hinanden. Jeg rykkede det trin op for ikke at være så god til at faktisk kunne være med i timerne og passe tingene. Jeg vil gerne have et år til. Jeg synes, det er rigtig trist, at det er ved at stoppe, fordi endelig nu også, fordi at i starten der var det også sådan meget, at man skulle lige til hinanden anden, og man skulle, okay, her, vi skulle sove under samme tag hele det næste år, hvem var man nu og sådan noget. Men nu har vi det rigtig godt sammen, og man kender hinanden rigtig godt, og man føler bare, at man har kendt hinanden rigtig længe, fordi man netop er på en efterskole, fordi man oplever alt sammen. Jeg synes, det giver rigtig meget. Jeg synes, det er noget, som mange skulle prøve, for det er ikke noget, man fortryder.